Vi vil gerne introducere portalen Board Office. Med Board Office får du let overblik, du kan planlægge og udføre dit bestyrelsesarbejde effektivt, nemt og sikkert, uanset hvilken rolle du har i bestyrelsen. Med Board Office får du adgang til alle dine bestyrelser. Find dine aktuelle dokumenter i mappestrukturen, som er fuldt fleksibel i forhold til netop dine ønsker og dine behov. Det gør dit arbejde meget lettere. Kommunikér direkte med de andre bestyrelsesmedlemmer ved enten at starte eller følge debatter, hvor kommunikationen holdes fortroligt i et lukket forum for kun jeres medlemmer. Med planlægningsværktøjet får hele bestyrelsen let fastlagt kommende møder og aktiviteter, og som hurtigt ajourfører medlemmernes kalendere. Her kan du også lave jeres dagsorden og vedhæfte alle bilag. Bliv inspireret med adgang til masser af kompendier, templates, skabeloner og videoer, som du kan anvende i udviklingen af dit bestyrelsesarbejde. Med digital signatur kan du nemt og sikkert underskrive dokumenter med NemID. Få adgang til Board Office med vores gratis app og have altid adgang til bestyrelsens arbejde. Alt dette gør dit bestyrelsesarbejde mere professionelt og meget lettere.